Har du nogen gang følt dig fanget, uden nogen steder at flygte? Forestil dig, at dit eget bryllup, dagen som skulle være den lykkeligste i dit liv, bliver starten på et mareridt. Dørene låses, smilet stivner, og du indser, at manden, du netop sagde ja til, er et monster. Dette er ikke en vanlig kærlighedshistorie. Dette er en fortælling om overlevelse, om at flygte fra et gyldent bur og finde styrke på de mest uventede steder. Hold dig fast, for denne rejsen bliver intens, nervepirrende og fuld af chokerende vendinger. Du vil ikke tro, hvad som skjuler se bak den perfekte facaden. Thea vokste op i skyggen af sin tante Ingrid. Efter at forældrene hennes forsvandt ud af livet hennes i en tåke af rus og brudte løfter, blev Ingrid hendes værge. Men omsorgen kom med en pris. Tante Ingrid var en mester i manipulation, og hun så på niesen sin som en investering. Theas arv, en liten lejlighed i centrum af Bergen, blev raskt solgt med løfter om et fælles, større hus. Pengene forsvandt, og huset blev aldrig bygget. Thea stod ikke uden ejendom og uden et trygt hjem. Da Markus, en velstående forretningsmand næsten dobbelt så gammel som hende, viste interesse, så Ingrid sin chance. Hun pressede Thea, malte et billede af en tryg og luksuriøs fremtid, og ignorerede Theas frygt for den kalde, intense manden. Presset fra tanten og uden andre alternativer, sagde Thea ja, uvidende om, at hun byttede et fængsel mod et andet, langt farligere et. Champagneglassene klirrede svagt i det gamle selskabslokalet med udsigt over vågen i Bergen. Regnet piskede mod de store vinduerne. For brudeparret, råbte en stemme og tvang et smil frem på Theas læber. Hun tjente hånden til Markus, hendes nye ægtemand, stramme sig rundt midjen hendes. Grebet var hardt, ejerskabelig. Tante Ingrid smilte fra den andre siden af bordet, et selvtilfreds glis, som fortalte Thea, at jobben var gjort. Thea følte en isende kulde spredte sig i brystet, en følelse, som ikke havde noget med den kølige kvældsluften at gøre. Hun var ikke forelsket i Markus. Hun var red ham. Hans humørsvingninger, den mørke intensiteten i blikket hans, alt ved ham skrækfare. Men han havde været upåklagelig mod hende, behandlet hende som en porcelænsdukke. En dukke han nå ejede. Festen føltes som en fjern drøm, en scene fra en film, hun ikke ville være med i. Latteren, musikken, de glade stemmene, alt var en del af en facade, som snart skulle slå sprækker. Markus rejste sig bråt. Tak for i kveld, alle sammen, sagde han med en stemme, som ikke tålte modstand. Men bruden min og jeg må trække os tilbage. Panikken greb Thea. Kanskje vi kan blive lidt længere, hviskede hun og klamrede sig til den falske trygheden blandt gæsterne. Festen er jo så hyggelig. Markus lå, en kort, hul lyd. Ikke bekymre dig, min kære. Jeg skal arrangere en fest for dig hjemme, som du sent vil glemme. Ordene hans var et løfte og en trussel på samme tid. Han ledede hende ud, hånden hans et jerngreb på armen hendes. Ute pisket regnede ned, og de kalde dråbene føltes som tårer i ansigtet hendes. Bilturen til villaen hans i Fana var stille. Thea stirrede ud på de mørke, våde vejene og forstod for første gang, hvor alene hun var. Hun havde byttet et bur mod et andet, og dette var laget af guld og stål. Villaen var enorm, moderne og kald. Ekkoet af skridtene deres på marmorgulvet var den eneste lyden. Velkommen hjem, Thea, sagde Markus og viste hende ind i en stue, som så ud, som den var hentet fra et interiørmagasin. Upersonlig og urørt. Gæsterummet er der, og barnerummet kan vi lade der borte, sagde han og pegte ned en lang korridor. Men soverummet vort, det er her. Han pegte på den sidste døren i enden af gangen. Tag dig en douche først, så skal jeg vise dig redet vort. Thea kendte rødmen stige i kindene, en blanding af skam og frygt. Hun havde ingen valg.
Han var ægtemanden hendes. I det luksuriøse badet Lot hun det kalde vandet rende over se, som for at vaske bort den kvælende følelsen. Hun blev stående længe, helt til en hard banking på døren, rev hende tilbage til virkeligheden. Thea, er du færdig snart? Jeg venter. Stemmen hans var irriteret, utålmodig. Angsten snørte sig sammen i magen hendes. Med et håndklæde surret stramt rundt se, åbnede hun døren. Markus stod der med et smil, som ikke nåede de kalde øjnene hans. Kom, min kære, jeg har gjort alt klart for os. Han ledede hende ind på soverummet. Thea gispede. Rummet var næsten tomt, bortset fra en massiv metalseng midt på gulvet. Det var ingen vinduer, og væggene var dækket af lydisolerende materiale. Lyset kom fra en enkelt, nakken pære i taget, som kastede harde skygger. Blikket hendes faldt på sengen igen. Tykke lærreimer var fæstet til sengepostene, og på natbordet lå det et sæt med polerte metalhåndjern og en pisk. Dette var ikke et soverum. Det var et torturkammer. Hvad er dette? Stammede hun, og stemmen var knapt en hvisken. Hele kroppen skalv. Hun forstod nu rygtene, hun havde affedet som sladder. Hun var fanget med en gal mand. Du kommer til at ligge det, min lille rebel, sagde Markus med en mørk, hes stemme, og tok op pisken. Nej, skrek Thea, en lyd fyldt av ren terror. Adrenalinet pumpet genom årene hennes. Hun snudde på hælen og spurtet ut av rummet, ut av korridoren. Stå! brølte Markus bak henne, lyden av tunge skritt som fulgte etter. Hun rev opp ytterdøren og løp ut i den iskalde, piskende regnet, kun iført badekåben og tøfler. Gjerdet rundt ejendommen var højt, men panikken gav hende en styrke, hun ikke vidste, hun havde. Hun klatrede, rev op hændene på metallet og kastede se over på den andre siden. Hun landede hardt på det våde græsset, men rejste se umiddelbart. Uden at se tilbage, løb hun. Hun løb ned over de mørke gatene i Fana, med lungene brændende og hjertet hamrende mod ribbeina. Hun havde bare et mål. At komme se til tante Ingrid. Hun måtte fortælle hende, hvad som havde sket. Trods alt var Ingrid den eneste familien, hun havde. Hun ankom tantens hus langt over midnat, genomvådt, skælvende og fuld af skrubsår. Lyset var på. Men da hun nærmede se, så hun Markus sin bil parkeret i opkørslen. Hjertet sank. Thea gemte se bak et stort, vådt træ i nabohagen og lyttede. Stemmene til tanten og Markus var høje og tydelige gennem det åbne vinduet. Ikke bekymre dig, Markus, sagde Ingrid, stemmen hendes hardt og forretningsmæssig. Så snart hun dukker op, ringer jeg dig, for en utaknemmelig liten dritunge. Hun kommer krybende tilbage. Jeg slipper hende ikke ind. Theas pust stoppede. Tanten hendes forrådte hende. Nej, kære Ingrid, svarede Markus, stemmen hans rolig og skræmmende. Slip hende ind, giv hende en kop te, og så ringer du mig, uden at hun hører det. Jeg kommer med en gang. Jeg er vældig glad i min kone. Hun er bare ung og forstår ikke sit eget bedste. Thea hørte lyden af sedler, som blev talt op. Her er en liten påskyndelse for brydet, sagde Markus. Jeg er altid villig til at hjælpe kær familie. Tusind tak, Markus. Du er for snil, kurrede Ingrid. Og Thea kunne se det grådige smilet hendes. En tung, knusende sorg væltede over Thea. Hun var ikke bare alene, hun var blidt solgt. Solgt af den eneste personen i verden, hun troede, hun kunne stole på. Tårerne blandede se med regnet som rant ned over ansigtet hendes. Det var ingen vej tilbage. Det fandtes ikke noget hjem. Hun snudede se og snek se bort, en skygge i natten, uden mål og uden håb. Byen sov rundt hende, hvert mørkt vindue en påmindelse om et hjem, og en tryghed, hun aldrig havde haft. Hun var fuldstændig fortabt i den kalde, mørke natten, med ingenting andet end en tynd badekåbe mod den nådeløse vinden.
Hun vandrede gatelangs, tom i blikket. Nogen få natvandrere stirrede, pægte og lo af den rare skikkelsen i hvidt badekåbe, men Thea brydede se ikke. Skammen var ingenting sammenlignet med terroren, hun havde flygtet fra. Til slut, næsten i trance, fandt hun vejen til jernbanestationen i Bergen. Det var et sted for afrejser, for flugt. Hun havde ingen penge, ingen billetter, ingen dokumenter. Hvad kunne hun gøre? Hun satte sig på en kald bænk på en af de ytterste platformene og bare ventede. Hun vidste ikke på hvad. Kanskje på, at alt skulle tage slut. Timene sneglede se forbi. Langsomt begyndte morgengryet at farve himmelen grå. Thea skalv ukontrolleret, både af kulde og chok. Lyden af en kost, som skrapte mod asfalten, fik henne til at se op. En ældre kvinde i arbejdsklæder fejde perrongen. Thea tog mod til seg. Undskyld, sa hun med en rusten stemme. Jeg er i en vanskelig situation. Kvinden snudde sig, og eimen af alkohol slog imod Thea. Tror du, det er let for mig, kanskje? Snøftede hun og så Thea op og ned med et hånligt blik. Jeg har ingenting at give dig. Jeg beder ikke om penge, sagde Thea fort. Kanskje du har nogen klæder, jeg kunne låne? Kvinden lå råt. Klæder? Tror du, jeg har en kiste fuld af klæder stående? Stik af, før jeg ringer politiet. Thea trak sig unna, besejret. Hun hørte fløjten fra et tog, som nærmede sig. Uden at tænke, gik hun mod den åbne døren til en af vognene. Hun snek sig ind og satte sig ved et vindue. Vognen var tom. Med et ryk satte toget sig i bevægelse. Thea så konturerne af Bergen forsvinde. Byen, som havde været hele hendes verden. Hun vidste ikke, hvor hun var på vej, men hun vidste én ting med sikkerhed. Hun skulle aldrig tilbage. Næste station, Fjellvik. Dørene lukkes. Thea vågnede af den mekaniske stemme over højttaleren. Vognen var nå fuld af morgentrætte pendlere, men ingen så ud til at lægge mærke til den mærkeligt klædte jenta ved vinduet. Navnet Fjellvik vækkede et fjernt minde. En skoletur for mange år siden, til et slags kloster eller retreatcenter, som lå der. Stille Fjord Retreat Center. Hun huskede, at hun syntes livet til nonnerne virkede trist og meningsløst dengangen. Hvordan kunne nogen frivillig stænge sig inde, borte fra verden? Ironisk nok, virkede tanken på de tykke murene, stilheden og trygheden som en uopnåelig drøm. En gal idé formet sig i hovedet hendes. Kanskje det var hendes eneste chance. Da toget bremsede, rejste hun sig og skyndte sig mod udgangen. Fra stationen var det en lang vej at gå. Hun fulgte et skilt, som pegte indover i skoen mod fjorden. Gåturen tog flere timer. Stien blev smalere og skoen tættere. Tøflene hendes var ødelagte, og de bare føddene hendes var kalde og såre. Hun var tørst og udmattet. Tunge, grå skyer samlede sig over hende, og de første regndråbene begyndte at falde. Akkurat, da hun troede, hun havde godt se vild og var i færd med at give op, så hun det gennem træerne, et højt spir og steinmurene til Stille Fjord Retreat Center. Håbet gav hende ny styrke. Hun kom frem til en stor jernport og trykkede på en ringeklokke. Det var helt stille. I næsten 10 minutter skete ingenting. Hun var i færd med ås nu, da hun hørte lyden af tunge skridt på grusen indenfor. En lille luke i porten blev åbnet, og en ældre, streng kvinde stirrede ud på hende. Hvad vil du? spurgte hun. Stemmen var like hard som ansigtet. Vær så snil, hjælp mig, hulkede Thea, og sank ned på knæerne i ren udmattelse og fortvivlelse. Kvinden så på hende et øjeblik, før hun med et suk åbnede porten. Hvem er du, og hvem flygter du fra? spurgte abbedisen, søster Agnes. Hun var en kvinde i ubestemmelig alder med et roligt, granskende blik. Hun så ikke bare på Thea, hun så ind i hende. Thea åbnede munden for at fortælle alt, om Markus, om tanten, om flugten, men en klump i halsen stoppede hende. I stedet for ord kom bare stille, ristende hulk. Hun klarede ikke at stoppe.
Bereit, sagde søster Agnes mildt. Jeg ser, du trænger hvile. Vi kan snakke senere. Hun gav et tegn til den ældre nonnen, som hed søster Mette, og må tage se af Thea. Søster Mette led hende i tavshed over en gårdsplads, forbi en liten køkkenhage til en enkel bygning bagerst på ejendommen. Hun pegte på en dør og lagde en bunke med enkle, grå klæder på en smal seng. Vask dig, sagde hun kort. Jeg skal sørge for, at du får lidt suppe. Om kvælden er det bøn, du bliver hentet. De næste dagene gik i en tåke. Thea var uvant med stilheden, de enkle rutinerne og de grå væggene. Atmosfæren på retrætscentret var tryg, men også tung og dyster. Alle bevægede sig stille og snakkede lite. Det var som om de bar på en fælles sorg. Selvom hun længtede efter farver og latter, var dette sted hendes eneste tilflugt. Hun ville ikke tilbage til verden udenfor, en verden fyldt med grusomhed og svik. Da hun endelig følte sig stærk nok, fortalte hun søster Agnes hele historien. Abbedissen lyttede tålmodig, uden at afbryde. Da Thea var færdig, var det længe stille i det lille kontoret. Lyden af en klokke, som tikkede og regnede mod vinduet, var det eneste, som hørtes. Thea ventede i spænding på dommen. Ville hun blive kastet ud? Ville de tro hende? Hun var forberedt på det værste, men håbede på et mirakel. Hvad tænker du at gøre videre, Thea? Spurgte søster Agnes til slut. Stemmen hendes var rolig og uden fordømmelse. Du har ingen andre slægtninger, forstår jeg. Bare denne tanten, som viste sig at være en forræder. Hun sukkede. Det er skræmmende, hvad folk kan gøre for penge. Jeg vil blive her, sagde Thea bestemt. Jeg vil blive nonne. Jeg har ingenting at vende tilbage til. Søster Agnes smilte for første gang. Et lille vist smil. Vent lidt med det. Det er ikke så enkelt, som det høres ud. Du er ung og vakker, og du kom hit af desperation, ikke af et kald til Gud. Det er en forskel. Vi jager dig ikke bort. Bliv her som vor gæst. Hjælp til der du kan. Tiden vil vise vej. Thea blev sat til at hjælpe til på køkkenet og i spisesalen. Det var hardt, enkelt arbejde, men det holdt tankene hendes i chak. Sagte, men sikkert begyndte hun at finde en form for fred i de faste rutinerne og den forutsigbare stilheden. Ukene blev til måneder. Thea fandt sig til rette i det stille livet. En af opgaverne hendes var at handle inden matvarer på det lokale markedet i den lille bygd dernede ved fjorden. I begyndelsen var hun livred for at forlade klosterets trygge mure, red for at Markus skulle finde hende. Men hun indså raskt, at hun var langt borte fra Bergen, og ingen her kendte hende. En dag gav søster Agnes hende en ny opgave. Thea, vi må sanke blåbær til vinteren. Tag med dig søster Mette og gå op i skoven. Thea blev glad. En tur i skoven føltes som et pust af frihed. Jeg kan gå alene, foreslog hun. Nej, sagde søster Mette strengt. Det er ikke trygt for en ung kvinde at vandre alene i skoven. Mettes konstante monotone klaging irriterede Thea, og hun sakkede bevidst agterud, lod den ældre kvinden forsvinde længere ind på stien. Thea kendte skoven godt fra barndommen og var ikke red for at gå vild. Hun fandt et stort felt med modne, saftige blåbær og begyndte at plukke, tankene hendes vandret. Hun tænkte på barndommens somre, da hun og bedstefaren sankede sop i skoven. De lykkeligste årene af hendes liv. Alt, som kom etterpå med tanten, var en lang, grå tunnel af bebrejdelser og krangler. En pludselig kvist, som knak bak hende, fik hende til at skvætte. Hun snudede se og forventede at se søster Mettes sure ansigt. Undskyld, sagde en hes mands stemme. Ikke bliv red. Jeg vil da ikke noget vondt. Thea stirrede på manden. Han var ung, men så udmattet og syg ud. Klærne hans var fillete og skidtende, og han støttede sig tungt til et træ. Han var tydelig i nød. Vær så snil, sagde han. Læbene var sprukne og tørre. Har du lidt vand? Han så på hende med et desperat, men venligt blik. Thea nølte et øjeblik, før hun rakte ham den lille vandflasken sin.
Manden drak grådig, men stoppede halvvejs. Undskyld, jeg drak næsten op alt, sagde han og rakte flasken tilbage. Behold den, sagde Thea. Trænger du hjælp? Klostret ligger like i nærheden. Jeg kan vise dig vejen. Manden ristede på hovedet. Jeg trænger hjælp, men jeg kan ikke vise mig for folk. Han så se nervøst rundt. Du er fra klostret? Thea nikkede, og en urolig følelse krøb endnu hver hende. Havde hun stødt på en rømling? En kriminel? Jeg må gå, sagde hun fort. De andre venter på mig. Vent, sagde han, stemmen fyldt af desperation. Vær så snil, ikke vær red. Hjælp mig, jeg hedder Elias. Thea, svarede hun modvilligt. Thea, vær en ven. Du kan vel lade være og fortælle nogen, at du har set mig? Jeg trænger klæder. En teskjorte og en bukse. Og mat. Jeg er så sulten. Han så ned i bakken, som om han skammede se. Thea så på de filede klærne hans og følte en bølge af medfølelse. Hun vidste alt for godt, hvordan det var at være på flugt. Mat kan jeg skaffe senere i kvæld, sagde hun lavt. Jeg kan kaste en pakke over muren til venstre for porten, når det bliver mørkt. Klæder er vanskeligere. Jeg skal til markedet i morgen, men jeg har ingen penge. Penge er ikke noget problem, sagde Elias, og til hendes store overraskelse trak han frem flere tusindlapper fra en slidt lomme. Vær så snil. Han så på hende med et tryklende blik. Thea hørte søster Mette råbe navnet hendes i det fjerne. Okay, hviskede hun. Samme tid, samme sted, i morgen. Hun tog imod pengene og skyndte se af gårde. Hele vejen tilbage til klostret kværnede tankene i hovedet hendes. Hvem var Elias, og hvorfor gemte han sig i skoen? Dagen efter på markedet ventede Thea på en chance til at snige, se Unna, søster Mette og de andre. Da Mette var optaget med at prutte på prisen på poteter, smat Thea ind i en liten klædsbutik. Hun købte raskt en enkelt teskjorte, en slidstærk arbejdsbukse og et par sokker. Hele natten havde hun tænkt på den fremmede i skoven. På den ene side syntes hun synd på ham. På den andre side var hun red. Hvad om han var farlig? Men det var noget i øjnene hans, en sårbarhed, som fik hende til at stole på ham. Tilbage i skoven, under påskud af at plukke mere bær, fandt hun ham ventende på samme sted. Hej, hviskede Elias og dukkede frem fra bakket buskas. Jeg var red, du ikke skulle komme. Jeg sagde jo, at jeg skulle det, sagde Thea, og rakte ham pakken med klæder og lidt brød og vand, hun havde taget med. Tusind tak, du er min reddende engel, sagde han med et taknemmeligt smil. Lad mig hjælpe dig med bærene, sagde Elias. Jeg ved om et sted, der det er massevis. Vi kan fylde kurven din på en halv time. Thea blev med, og hun følte se overraskende tryg i hans selskab. Mens de plukkede, fortalte han om, hvordan han havde overlevet i skoven i over en uge. Han havde bygget et lille skjul af grener og fundet en bæk med rent vand. Elias, hvem gemmer du dig for? Spurgte Thea til slut ret ud. Han sukkede og så alvorligt på hende. Lov mig, at du ikke bliver reddet, sagde han. Jeg lover. Jeg har rømt fra fængslet, sagde han lavt. Men du må tro mig, jeg er uskyldig. Jeg blev dømt for en forbrydelse, jeg ikke begik. En alvorlig en. Jeg havde ikke noget valg. Jeg måtte flygte for at kunne bevise min uskyld. Hvordan er det muligt? Spurgte Thea, chokket. Hvordan kan en domstol dømme en uskyldig mand? Du er naiv, smilte Elias trist. Du kender ikke verden så godt, ser jeg. Penge og magt kan købe alt, inkluderet falske vidner og stilhed. Hvad skal du gøre nu? Du kan jo ikke bo i skoven for altid. Jeg må finde en mand, forklarede Elias. Manden, som vidnede falsk mod mig. Jeg må få ham til at indrømme sandheden. Det er min eneste chance. Han så på Thea. Øjnene hans var fulde af en blanding af tristhed og beslutsomhed. Han var så anderledes end Markus. Selv som en skitten og udmattet rømling, udstrålte han en varme og ærlighed, som Thea aldrig havde oplevet før. En nysgerrighed voksede i hende. Hun ville vide mere, ikke bare om forbrydelsen, men om manden foran hende.
Thea, sagde Elias forsigtigt. Kan jeg spørge dig om noget? Hvad gør en jente som dig på et sligt sted? Thea nølte, men så fortalte hun. Hun fortalte alt. Om tante Ingrid, om det tvungne ægteskabet med Markus, den grusomme bryllupsnatten og den desperate flugten. Elias lyttede i tavshed. Ansigtet hans mørknede for hver sætning. Da hun var færdig, knyttede han nævene. Det er synd, jeg er på rømmen nå, sagde han med en hard stemme. Jeg skulle gerne tage en alvorsprat med både tanten din og den ægtemanden. Han så på hende med dyb medfølelse. Thea, du kan ikke blive i klosteret for altid. Du kan ikke begrave dig selv her. Hvad andet kan jeg gøre? Spurgte hun opgivet. Jeg har ingenting, ingen steder at dra. Pludselig hørtes den irriterede stemmen til søster Mette i det fjerne. Jeg må gå, sagde Thea og rejste sig bråt. Thea, kommer du i morgen? Spurgte Elias, og det var et desperat håb i stemmen hans. Jeg ved ikke. Hvis de sender mig ud for at plukke mere bær. Vær så snil, sagde han. Jeg kommer til at vente. Du er som en solstråle, som pludselig har lyst op det mørke livet mit. Ordene hans traf hende i hjertet. Hele natten bag hun for Elias. Hun indså, at hun brød se om denne fremmede manden, mere end hun burde. Om morgenen spurgte hun søster Mette, om de skulle ud i skoen igen. Nej, svarte den ældre kvinden bryskt. Vi har nok bær for hele vinteren. I dag er det stor rengjøring. Thea kendte en uventet skuffelse. Tanken på, at hun ikke skulle se Elias igen, at han ville sitte alene i skoen og vente på hende, var uudholdelig. Hun måtte finde en måde at komme se ud på, om så bare for at sige farvel. Hun gemte lidt brød og en flaske vand under sjalet sit, og gik hvileløst rundt på klosterområdet. Hvordan kunne hun snige se ud midt på dagen? Pludselig hørte hun lyden af en lastebil. En stor bil kørte ind på gårdspladsen, fuldlastet med nye senger til retreatcenteret. Porten stod på vidt gap. Dette var hendes chance. Mens alle var optaget med at dirigere arbejderne, smat Thea ud. Uden at tænke på konsekvenserne, løb hun ind i skoen. Elias sat ved blåbærfeltet, akkurat der hun havde forladt ham. Han smilte, da han så hende, og rakte frem en næve med de største, fineste bærerne. Til dig, sagde han. Jeg var red, du ikke ville komme. Jeg kom for at sige farvel, sagde Thea stille. Her, tag dette. Hun gav ham maten. Thea, bliv med mig, sagde Elias pludselig. Jeg ved, at situationen min er håbløs, men jeg lover dig, jeg skal komme mig ud af dette. Du vil aldrig angre. Hvor skal vi dra? Til den hytte, du har bygget? Spurgte hun. Jeg kan ikke. Søster Agnes har været så god mod mig. Jeg venter til i morgen, sagde Elias. Tænk på det. Hvis du kommer, bliver jeg den lykkeligste manden i verden. Hvis ikke, vel, der drar jeg alene. Jeg kan ikke blive her længere. Thea snudede og løb tilbage, hjertet i vild galop. Hun ville bare gemme se i klosterets trygge mure, bort fra alle vanskelige valg. Heldigvis stod porten fremdeles åben. Hun snek se ind på rummet sit og kastede se på sengen, overvældet af følelser. Kort tid efter kom en rasende søster Mette ind. Hvor har du været? Jeg har let over alt. Thea svarede ikke, men begravede ansigtet i puden. Mette forstod, at noget var alvorligt galt, og hentede søster Agnes. Hvad sker, Thea? Spurgte Abbedissen mildt og lukkede døren bag sig. Thea klarede ikke at lyve for de venlige øjnene. Jeg tror, jeg er forelsket, hviskede hun. Jeg har aldrig følt dette før. Jeg er en synder. Kære barn, kærlighed er ingen synd, sagde søster Agnes. Det er den vakreste gaven, vi har. Men hvem kan du have forelsket dig i her? Jeg mødte ham i landsbyen, løj Thea. Hun vågede ikke at fortælle sandheden om Elias. Vil du forlade os? Spurgte søster Agnes ret ud. Jeg ved ikke. Jeg er red. Jeg kan ikke holde dig her mod din vilje, sagde Abbedissen. Verden udenfor er tøf,
Men du vil altid have et sted at komme til her. Gå ind til mig, før du drar. Jeg skal give dig lidt penge fra fondet vort, så du har til en start. Støtten fra søster Agnes var det, som skulle til. Thea tog en beslutning. Efter at ha tatt et tårevådt farvel med søster Agnes, gik Thea ut av klosterporten for sidste gang. Hun følte en blanding av frihet og skræk. For første gang i sitt liv skulle hun ta sine egne valg. Hun fandt Elias ventende på samme sted. Glæden i ansigtet hans, da han så hende, var overvældende. Du kom, sagde han og omfavnede hende. Du gjorde det rette. De holdt hænder, mens de gik ud af skoen, ud mod en ukendt fremtid. De vidste ikke, hvad som ventede dem, men de havde hverandre. De tog bussen til Bergen, hvor Elias mente, det ville være lettere at gå i et med mængden. De fandt et lille, anonymt pensionat i en sidegate. Elias fortalte hende den fulde historien. Han havde jobbet som speditør for et stort transportselskab. Chefen Hans, en mand ved navn Håkon, havde brugt ham som syndebuk i en stor smuglersak. Håkon var som en mentor for mig, forklarede Elias bittert. Han gav mig job, et sted at bo, og så tog han alt fra mig. Hvordan skal du bevise din uskyld? Spurgte Thea. Den eneste, som kan hjælpe mig, er Håkons tidligere forretningspartner. En mand, som Håkon forrådte. Han driver en bar nede ved bryggen. Han er min eneste chance. Men det er risikabelt. Håkon er en farlig mand, med kontakter overalt. Thea kendte en klump i magen. Navnet Håkon var ukendt, men beskrivelsen af en mægtig, hensynsløs forretningsmand, som drev med transport, gav hende en dårlig følelse. De bestemte sig for at opsøge denne partneren. Baren var et mørkt, støjende sted, fyldt med harde ansigter. Thea følte sig ilde til mode. En stor, skæggede mand kom mod dem. Elias, er det virkelig dig? Jeg troede, du sat inde. Manden, som hed Ketil, tog dem med til et kontor bag baren. Elias fortalte alt. Ketil lyttede, et mørkt udtryk i ansigtet. Håkon er et svin, sagde han til slut. Han ødelagde også for mig. Jeg vil gerne hjælpe dig, men det er farligt. Men jeg skylder dig en tjeneste. Han tænkte sig om. Håkon venter en stor, ulovlig last næste uge. Hvis vi kan tipse politiet om den, og samtidig skaffe bevis for, at Håkon lurte dig, kan vi kanskje klare det. Planen var risikabel, men det var deres eneste håb. De næste dagene tilbragte de med at planlægge, gemt på det lille pensionatrummet. Thea følte en voksende uro. Hun havde en forfærdelig følelse af, at noget var galt. Hun havde hørt navnet på Håkons firma. Det var det samme firmaet, som Markus, hendes ægtemand, ejede. Hun fortalte det til Elias. Elias blev likblik. Markus, er du sikker? Ja, hviskede Thea. Firmaet hedder Berg Shipping. Det er ikke Håkon, som ejer det, sagde Elias. Det er Markus. Håkon var bare en underordnet. Det betyder, at det var Markus, som fik mig uskyldigt dømt. Brikkene faldt på plads med et forfærdeligt smæld. Hendes ægtemand, monsteret hun havde flygtet fra, var den samme manden, som havde ødelagt livet til Elias. Verden føltes pludselig vældig liten og vældig farlig. De forstod, at de ikke kunne stole på Ketil heller. Han kunne let være loyal mod Markus. De var helt alene mod en mægtig og nådeløs fiende. Panikken truede med at overvælte Thea, men da hun så ind i Elias' øjne, fandt hun styrke. De måtte kæmpe sammen. Deres eneste chance var at finde en advokat, en som ikke var red for at tage op kampen mod en mand som Markus. De fandt navnet på en ung, idealistisk forsvarsadvokat, Jonas, som var kendt for at tage sager ingen andre ville røre. De mødte ham på hans lille, rotede kontor. Jonas lyttede intenst til historien deres, noterede flittigt. Dette er en tøf sak, sagde han til slut. Markus er en af byens mægtigste mænd. Han har penge og indflydelse. Men historien din, Thea, om hvad som skete på bryllupsnatten, kan være nøkkelen. Hvis vi kan bevise, at han er en voldelig og ustabil person,
svækker det troværdigheden hans. Jonas begyndte at grave. Han fandt ud, at Markus havde været gift 2 gange tidligere. Begge ekskonerne levede nu tilbagetrukne liv. Den ene i udlandet, den andre på et behandlingshjem. Jonas klarede at få en udtalelse fra hende, en rystende historie, som lignede Theas. De havde bevis på et mønster af misbrug. Nu trængte de et presmiddel. Thea huskede tante Ingrid. Hun vidste, at tanten var grådig, og at hun havde hjulpet Markus. Med Jonas' hjælp lagde de en fælde. Thea ringte tanten, lot som hun var desperat og villig til, og kom tilbage til Markus mod en stor sum penge. Ingrid gik ret i fælden. Under et møde, som i hemmelighed blev taget op, indrømmede Ingrid, at hun vidste om Markus' mørke side, og at hun havde taget imod penge for at hjælpe ham med at finde Thea. De havde nu bevis for, at Markus' nærmeste allierede vidste, at han var farlig. Med vidneudsagnet fra ekskone og lydoptaget af Ingrid, havde de nok til at konfrontere Markus. Thea gruede se, men hun vidste, at hun måtte gøre det. For sin egen frihed og for Elias. Konfrontationen fandt sted på Jonas' kontor. Da Markus så Thea, blev ansigtet hans en maske af raseri. Hvad gør du her? Fraste han. Jeg er her for at afslutte dette, sagde Thea. Stemmen hendes skalv, men var fast. Jonas lagde beviserne på bordet. Udtalelsen fra ekskona, lydoptaget af Ingrid. Vi kan gå til politiet og medier med dette, sagde Jonas rolig. Det vil ødelægge dig, eller du kan sørge for, at sandheden om Elias kommer frem. Du trækker tilbage de falske anklagene og præsenterer bevis, som renvasker ham. Derfor bliver dine personlige hemmeligheder netop det hemmelige. Markus stirrede fra Thea til Jonas, fanget. Han vidste, han havde tabt. Hans dyrebare rygte stod på spil. Med et knur af nederlag gik han med på aftalen. Han skulle ofre en af sine mænd for at renvaske Elias og få det til at se ud som en intern fejl i firmaet. Nogle uger senere blev Elias frikendt. Papirarbejdet viste nye bevis, som pegte mod en anden ansat, som belejlige nok til stå alt. Genforeningen mellem Thea og Elias uden for retssalen var fyldt af tårer og en overvældende følelse af lettelse. Men historien havde en sidste, uventet vending. Under processen havde Jonas afdækket, at tante Ingrid ikke bare havde taget imod bestikkelser. Hun havde hjulpet Markus med hvidvasking af penge i årevis. Hun var dybt involveret i hans kriminelle virksomhed. Med denne informationen havde Thea et sidste kort på hånden. Hun konfronterede Markus en sidste gang, ikke med trusler, men med et krav om retfærdighed. For at undgå, at tanten også blev dræbt ned i faldet, og for at købe sin egen endelige frihed, overførte Markus en betydelig sum penge til Thea, som erstatning for lejligheden, han havde frarøvet hende, og for smerten, han havde påført hende. Med Markus' imperium rystet og tante Ingrid neutraliseret, var de endelig frie. Thea og Elias brugte pengene til at købe et lille småbruk ved en fjord, langt borte fra Bergen. Der, omgivet af stilhed og natur, bygde Elias et snedkerværksted, og Thea fandt endelig det hjemmet, hun altid havde drømt om. Et hjem bygget på tillid og ægte kærlighed. Tak for, at du fulgte denne intense historien. Hvis du likte den, vis din støtte ved at trykke på like-knappen, abonner på kanalen og like igen en kommentar nedenfor. Hvad tror du er det vigtigste for at finde ægte tryghed i livet?